det er onsdag, og det har været lidt af en lortenat. Så vi smutter lige ind forbi en læge, lige for at få tjekket op, om jeg måske har fået mig en urinvejsinfektion. Det er i hvert fald rart lige at vide, inden at det måske bliver værre. Jeg havde håbet, det lige gik væk af sig selv, og det kan også være. Vi ser. Ellers så er jeg meningen, at vi skal ind til en stendrøbshule, tror jeg. Eller saltmine. Det vender vi tilbage med her senere. Det var jo en urinvejsinfektion. Jeg har lige været en tur forbi lægen. Det gik super hurtigt. Test afleveret, og det var i hvert fald ikke, fordi de ikke har forstand på at udskrive medicin hernede. Der er 4 kasser. Både for betændelse og smerter, hvad ved jeg. Så jeg håber, jeg bliver dækket ind nu. Så nu tager jeg nogle. Og så skulle vi gerne afsted til den der stendrøbshule. Jeg tror, at Dennis forældre, de venter på det. Men det kort af det lange der, at systemet her, det fungerer faktisk rigtig godt. Det gik hurtigt. Og de er jo søde og venlige. Så thumbs up for det. Nu skal jeg bare helst lige lidt ovenpå igen. Og når man er lidt nede, ikke, og sover så godt, ikke er helt frisk, så skal der ikke så meget til, før man føler sådan helt, jeg vil hjem. Kan man godt lige mærke, at det er hårdt. Men lad os komme ud og opleve og få nogle positive indtryk, så håber jeg, at humøret kommer med. Endnu en ladestop, inden vi skal videre til det her stendrøbshule. Ja, det er det også. I hvert fald kører. Der står på skronen der. Man skal da ikke lige snuppe. Det er også en kører. Ja, det er vildt, at de... De har nogle gode ballemuskler. Lige en stop her på vejen. Jeg skal tisse. Men prøv lige at se her, hvor smukt det er. Se bjergene derude. Med sneen, som er ved at smelte. Sikkert også smelter alt for meget af på grund af vores ozonlag. Men prøv lige at se, det er en smuk dag. Vi er ved at reparere lidt asfalt her. Og så ellers så er der bare træer. Og det er simpelthen så dejligt frisk her også. Jeg skal lige se her også. Vi vil gerne til Halsdal, hvor den der saltmine den er, men der er simpelthen booket sådan op den, så det er lidt svært at finde parkeringsplads, så nu kører vi en omgang mere. Så må vi ikke køre derned alligevel. Nej, det må vi. Der er en i tunnel. Vi bliver nødt til at tage tunnel. Skal du ikke tage den? Nej, ikke lige nu. Nej. Vi tager en tur med i tunnelen, så ser vi det. Ja. 50 der. Det kunne være dejligt, hvis der var lige en, der var kørt, så han lige kunne lukke os ind. For at se den der bus der skal op ad, eller? Bus. Eller hvad fanden der? Den tog der. Hvad fanden med de har en vejer i? Ja, de kører deroppe, og den kører deroppe tandhjul deroppe. Jeg håber, de kan holde det deroppe. Hvad er lige der, Benny? Ja. Det lykkes at finde en parkeringsplads. Prøv lige at se de der klipper der. Står mere eller mindre lodret op her. Så vi er nede i sådan en dal. Og det går bare opad derovre. Nu skal vi se, om vi kan finde den her saltmine. Men der er heller ikke sådan en rigtig stor hat, er der? Ja, det er vist mere en læderhat. Ej, den er fin, hva'? Er den ikke det? Men det er ingen stråhat. Men skal det være en stråhat, da? Det er jo dejligt. Den der, når det er varmt. Jeg skulle til at sige det. Flytter fra Flytteren. Vi skal vi op ad saltminen, når vi skader manden med den der lille tog derude. Eller hvad nu det er. For ondt i mausen. Skal jeg med op? Om du skal med op? Ja, det skal jeg. Ja, hvis jeg får lov. Hvis jeg får lov til at få dig med. Det er ikke sikkert, at de tager dig med, skal. Nej, jeg havde jo sagt, at jeg ikke havde lyst til at komme derop, men det er åbenbart den eneste vej, med mindre den gik. En time eller halvanden, det ved vi ikke helt. Nej, det vil jeg egentlig gerne. Jeg kan altid gå ned, hvis det er det helt. Ja, vi overvejer, om vi kan gå ned. Skal du have lov at styre så? Nej, jeg tror, det er sådan noget styre. Hvor vi skal nu have været ned, så ja. Nej. Ja, så rykker vi.
540 meter. Så kom vi op, og nu skal vi gå 20 minutter for at komme ind til saltminen derinde. Og Mutti er ikke helt frisk lige nu. Nå, jeg troede, det var den der. Nej. Jeg vil gerne have den der. Ja. Okay. Jeg hører, der kommer lidt larm herinde fra saltminerne. Det er lidt spændende. Kæft, mand, de er stejle, de der. Crazy. Jeg er for alvor stejl her. Ja, prøv at se, lige meget hvor vi vender hen, så er der bare bjerge hele vejen. Bjerge og træer. Der kommer et kamera med på. Ja. I tilfælde af, at der sker noget, så gør den sådan... Ja, ekspansion. I stedet for, at den bare springer på en gang. Det. Så kan det give sig lidt. Det er simpelthen, vi skal være fanger. Vi skal på arbejde. Vi skal i hvert fald have kædedragter på her, kan jeg se. De er ret travlt med at finde nogen. Ja. Det kommer til at arbejde. Prøv lige at se her. Sådan en kostyme har vi fået på nu. Så nu ligner vi så nogle minearbejder. Prøv lige at se. Smart outfit. Skal det var sådan nogle, de brugte der terrasse. Så er vi nået ind i det sidste rum, hvor vi kan filme, og vi har lige fået de viser deroppe. Vi skal have vores bensnød til forneden. Og der kan I se, man må ikke drikke derinde. Vi må ikke drikke, vi må ikke filme. Må vi ryge? Nej. Så desværre, så lægger jeg kameraet væk nu, så I kan ikke få lov til at nyde den her tur. Jeg vil filme alligevel, men vi må bare ikke have den sådan langt her. Vi må ikke have selfies. Vi må gerne have den herude. Ja. Så det gør vi. Så I har fornøjelsen af at kigge med alligevel. Vi stopper vi lige ved Stiger House. Så det er... Jeg troede, det var en steg. Steihaus. En stig. Ja. Und wir werden gleich 350 Meter in den Berg hineingehen. Så skulle vi gå, hvor var det 200 meter? 350 meter. 200 meter inden, der begynder der at komme salt. Ja. Nu går du imellem nogle skinner, mor. Ja. Men der ikke er så højt, de går ude i siden af. Ja, det er alle. Hvad Lone? Ja. Så begynder der at komme salt. Tænk sig, hvis man var sådan taget til fange. Så skulle gå herinde. Aldrig nogensinde se dagens lys. Det er der nok mange af dem, der har været herinde, der ikke har gjort. I hvert fald hele dagen igennem. Nå, nu kan vi lige se her, der begynder at komme lidt salt på siderne. Og vi kan også mærke, at temperaturen herinde den er faldet. Nu bliver det endnu mindre. Altså, jeg er helt sikker på, at det er dvæve, der laver det. Skal du have der 15-20 cm over hovedet? Ah, ja. Ja, ja. Jeg har det på video. Det var altså ikke på video. Ja. Og det var længe inden, at de ligger i overhældingsbanen, de andre. Så yderligere. Hold da op. 350 meter som fange. For you it's fine, you can go. You can go. It's fine, you may go. And next to the side, please. Yes, like this. Er du med? Split.
skulle ikke have fødderne ned. Nej, Hallo? de har været altså ikke så... Hvorfor? Det sagde hun. Den er flot. Ja, det er meget fint. Den kan man sikkert godt købe. Vi brugte til at fylde op igen. Det er lidt sjovt at se her, at det ser sådan ud herinde. Ja. Ja, du skal lige være med. Er du med? Så kører vi. Ej, det er sjovt. Den får varme i røv. Jeg kan godt være bange for, at det siger, au! Kæft, det går stærkt, skat. Jeg lukker øjnene. Kæft, det gik stærkt. Ej, hvor I er gode. Det er sgu da sjovt nok. Nej, det siger hun. Kilometer liegt die Sohle in Rohrleitungen zurück. En masse ny viden, hva'? Seitdem man die Stiege an der Originalfundstelle abgebaut hat. Der var den væk. Så skal vi mere. Det er godt nok alligevel, det hele egentlig. Jeg synes, det var en fin tur. Ja, Der var det gode synes jeg film, godt. og Altså, det er lidt dyrt, men man får egentlig også meget for det. man får da Det gør man. opleve på første hånd, hvordan det bygges, alt det der. Ja. Endnu en gang ud at spise. Den her bliver restaurant. Aftensmad, spaghetti og rejer, det har jeg faktisk aldrig fået. Godt med salat. Og sennert. Kartoffelsalat.
Og nogle kartofler. Ja, Og noget vejsbjerg. det er dejligt. Er der ben i? Nej. Nå, nej. Og så har vi bagt rødspætte her. Så er der gang i lavalampen. Det er jo egentlig ingen lavalampe. Saltlampe. Jeg er også færdig. Jeg har faktisk klaret det okay, selvom jeg ikke har fået noget natsøvn. Ja. I hvert fald ikke ret meget. Så det har været en spændende dag, der startede ud med lægebesøg, apotek. Og så ellers har vi prøvet lidt af hver. Fået noget godt mad at spise til sidst. Indimellem vi har været på rusjeture, Ja. togture, hvis man kan kalde Og det. nogen højdemeter. Ja, så nu tror jeg simpelthen bare lige, at vi slutter den her video af for i dag. Godnat.